Klokken er 18. Og velkommen til Digi Bibi TV. Hej og velkommen til Digi Bibi TV. I dag er en ganske særlig dag, for det er simpelthen den 29. februar. Det kommer vi ikke til at opleve de næste 4 år, så tillykke med den 29. februar, hvem der end har fødselsdag i dag. I dag har vi et program, der både blander pigernes og vores egne videoer, for det er nemlig sådan, at vi har været ude og besøge et virtual reality studio ude i Kødbyen i København. Det skal I se noget mere om lidt senere, og før vi overhovedet rigtig kommer i gang, så er der en kæmpe stor nyhed, som I måske har set på vores Instagram eller Facebook. Digi Bibi er blevet sponsor af GG Festival. Ja! Det betyder grundlæggende, at vi får en helt speciel pigeafdeling på GG Festival den 1. til 3. juli. Her der skal vi sidde, og der skal vi spille alle de spil, som vi kan finde på. Her iblandt Sims. Og hvis du har lyst til at spille Counter-Strike med andre piger, så er du også hjertelig velkommen til det. Det er bare en pigeafdeling, hvor du og andre piger og en masse af kvinderne fra Digi Bibi kommer og hjælper med at have det sjovt og hyggeligt i 3 dage. Det er fedt. Det bliver rigtig godt. Så klik på linket, få dig en billet, find nogle veninder og kom og vær med. Din mor og far kan også være der, hvis de har lyst. Men det var den store nyhed. Vi er sindssygt glade for det, så kom og vær med.